Hej Thomas. Så er jeg ved at være færdig med den her opgave, og jeg skal bare lige have den optaget her. Hvis vi starter med lige at kigge på tallene, jeg skulle regne i opgave 2511, hvor jeg skulle lave dem om til indekstal, så har jeg dem her. Jeg har beregningerne herinde, hvor det er, at jeg så har, beregnet dem her, ved at du kan se, at jeg først, det er selvfølgelig bare det her lille form, jeg har taget her. Så kan du se, at jeg har startet med 100 selvfølgelig i år 10, fordi det er der, man ligesom starter med at regne indekstal. Og så har jeg ellers divideret år 10 med år 11, det vil sige 7 med B7 hedder det. Og så har jeg så fået en stigning på 3% igennem det år. Og det har jeg så bare gjort hele vejen ned. Så kan man se, det er så C8 med B8 og så videre, så videre. Hvor jeg så har fået de tal her til det. Så til B'eren, hvor vi lige skulle vurdere de indekstal der, og hvordan de ser ud. Og hvis vi ser på det, og lige tager et hurtigt kig på det, så følger de meget godt med hinanden i forhold til, at nettoomsætningen er steget med 16%, og omkostninger er steget med 15%. Virksomheden de bliver så nødt til at forbedre sig på for eksempel området her med emballage og pakkeomkostninger, hvor de faktisk er steget med 29% over 2 år bare, hvilket er rigtig meget. Og der må i hvert fald være nogle måder, de kan gøre det billigere på. Så har vi kigget på lageromkostningerne, så bliver det ikke meget højere, hvilket er positivt, at de kun stiger med 3% der, men det må jo betyde, at de har et lager, som er stort nok til at kunne klare den højere omsætning, hvis de fx får flere varer hjem af det, hvilket er meget fint. Hvis vi så kigger på deres transportomkostninger, så følger de jo egentlig bare trop med nettoomsætningen, hvilket er helt okay. Men der må findes en måde, at de må kunne transportere varerne mere effektivt, få det pakket bedre, eller finde en billigere transportmåde. Det kan nok godt gøres billigere end det. Og det administrative arbejde, eller logistikomkostninger hedder det, der er de faldet i. Faktisk rigtig meget. 17% er de faldet med. Og det må jo kunne siges at være fordi, at de simpelthen har fundet en metode på, hvordan det er, at de skal gøre det bedre, og arbejde mere effektivt der, så de måske ikke behøver at sidde 5 mand og gøre det, 3 mand kunne gøre. Ja. Hvis vi så går videre til 2513, der skulle jeg beregne varelagets omsætningshastighed, og den har jeg herinde i 23a. Og til det har jeg simpelthen beregnet her, de tal ved at sige, skal vi se, B4, nettoomsætningen, og den har jeg så divideret med hvor jeg har plusset år 5 med år 6, og så har jeg divideret de to på 2, og det giver jo mig så de tal hernede, og det giver jo så 4,97, hvis jeg lige afkorter mine alt for mange decimaler. Og ja, det har jeg jo selvfølgelig bare gjort hele vejen igennem, og jeg så her i stedet for at have taget de andre tal, for at få mit omsætningshastighedstal. Til B'eren der er skrevet, at der sker en god stigning i varelagets omsætningshastighed. Det er fordi, at virksomheden den er rigtig god til at holde sin vareforbrug nede, imens den holder en støt stigende omsætning, som er meget positiv for år 6 til år 8. Hvis vi så tager C'eren, som jeg har også herinde, der har jeg beregnet antal lærerdage ved at tage 360, det er formen jeg har brugt inden for Systegn, 360, og så har jeg divideret den med omsætningshastigheden for det følgende år, år 6, år 7 og år 8, her kan du se C13, B13 og det har jeg ikke, og D13, hvor jeg så har fået de tal her for, hvor lang tid lærerdagen er på den pågældende
eller i det pågældende år. Hvis vi så lige tager D'eren her, og årsagen til, jeg tror, at jeg mener, at det er faldet, det er på grund af, at det er for højt salg, som gør, at varerne jo flyver frem og tilbage meget hurtigere, eller flyver ud meget hurtigere. Ja, det er jo simpelthen den eneste årsag, jeg kan se til det. Et øget salg. Ja. Og de nye tal for Antelærdage, det vil have en positiv effekt på alle tallene. Og det vil de, fordi virksomheden, de får jo solgt mere, og jo mindre tid varen bliver på lageret. Og det siger jo lidt sig selv, at man selv eller tjener flere penge, om hvis en vare kunne stå der i 5 dage, end hvis den står der i 25 dage. Og ja, det var sådan set min aflevering, Thomas. Done.